kommet ind i husets garage. Bilen er ikke hjemme lige i øjeblikket, som I kan se, men når den er her, hvad er det så for en bil, der holder her? Er det en Skoda Fabia, Toyota Yaris eller Opel Vectra? Det må blive et skud i togen, men jeg vil gætte på Skoda Fabia. Altså det er en af de biler, der bliver solgt allerflest der i Danmark. Det er sådan en fin lille bil, så det vil være mit bud. Og jeg så gætter Toyota Yaris. Også fordi det er en fin lille bil, og det har hørt, det er en ældre ægtepar, så Yaris. Ja. Altså jeg siger på en måde, det er en Skoda Fabia, der holder her. Velholdt model. Husets ejer har det med sådan hver søndag at køre en tur for at se, hvor benzin er billigst henne. Og er benzin ikke billig nok, så kommer der kun 5 eller 10 liter på, så vi kan holde den kørende ind til næste billige tankstation. Når vi nu ser sådan en velplejet have som her, og vi ved, at det er et pensionist-ægtepar, er der en fordeling af opgaverne her, eller er det fælles om opgaven her med haven? De har helt klart hver deres arbejdsområde. Konen, det er alt det fine med at nippe blomster, beskære roser, og manden han skærer kanter af græsplænen og beskærer busker og træer. Helt korrekt. Og så kommer vi her til værkstedet, hvor husets ejer har det, man sådan kan kalde hans lille personlige multirum. Jeg træder lige lidt til, så I kan komme til. Der har vi en lille opgave her, en lille gældkonkurrence. Nu har I jo sådan efterhånden hørt lidt om husets ejere. Hvad tror I, vi kan finde under det klæde, der ligger der på værkstedsbordet? Ja, nu når vi er i et værksted, så må det helt klart være kasser eller bøtter med søm og skruer i forskellige størrelser. Ja, og mit bud, det vil faktisk være, at nu hvor vi er tæt på Tyskland, altså grænseområdet, der køber man billige øl og sodavand, så det kunne egentlig godt være de der ringe, som nu er oven på sådan en dåse. De der ringe der, de bliver knækket af. Det er mange samlet på det her. Så det vil være mit bud, at det var sådan nogen. Ja. Altså, I har begge to haft nogle rigtig gode bud her. Men igen må jeg så sige, at vores hovedperson her, eller en af hovedpersonerne, den mandlige del af den, han går faktisk så meget ind for genbrug, at selv sådan noget som søm og så videre kan genbruges. Så det vil sige, at der er ingen grund til, at de går til spil. Så de bliver samlet sammen, renset af og rettet ud og genbrugt. Okay. Den type findes der ikke mange af. Nej, men på den anden side, hver krone, der er sparet, er en krone, der er tjent. Ja, det er rigtigt. Uden moms og uden skat. Det har vi efterhånden fundet ud af med den familie her. Ja. Og som I kan se, jamen, så er der simpelthen sirlig orden over det hele. Der er, som I kan se her, flere søm. De her, de er ovenikøbet allerede rettet ud, så de er klar til brug. Og der er nogle derinde bagved os, som venter på at blive rettet ud, men som nok snart også kan få nye gyldne dage. En af de andre rum i deres garage. Her kan I så se to kummefryser af en pæn størrelse. Egentlig utroligt, når man tænker på, at det er et pensionist-ægtepar, der bor her. Men tror I, at det er husets, eller husholdningens eneste kummefryser? Ja, helt sikkert. Altså, vi har fundet ud af, at det var et ældre ægtepar, der bor her. Så kan det kun være 2 fryser, og især når man ser, hvor fulde de er. Nej, så de har ikke andre fryser end de 2 her.
Det er mit sidste bud i hvert fald. Jeg vil også helt klart sige, at det må være de to, der er. Altså hvis der endelig skulle være mere, så kunne det måske være sådan en lille kummefryser, der er integreret i køleskabet, hvor det er sådan det øverste del, hvor de så har det inde i huset. Men altså 2 kummefryser til et ældre ægtepar, det må være rigeligt. Det er mit svar. Ja. Kan ikke have mere. Ja. Så må jeg så sige på en måde, når man nu kigger på indholdet i den her, som typisk er sådan noget som grøntsager og andre frugt og sådan noget, og kigger på den der er herovre, hvor der er kager og brød og is og sådan noget der, så er spørgsmålet her, hvis det her skulle være de 2 eneste kummefryser i huset, så må de næsten være vegetarer, og det tror jeg ikke, de er. Så der er rent faktisk flere kummefryser i huset. Ej, Kummefryser? Hold da. Der skal jo også være en til kød. det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jeg tror ikke bare, det ligger længere nede i en. Nej. Okay, så må vi give os. Ja, okay. Som I også kan se, så er fruen i huset går faktisk lige så meget ind på genbrug og udnyttelse af egen have og så videre, som manden nu gør med sømmen og skruerne og så videre der. Og nu kommer vi så til dagens første egentlige pointquiz. Husets ejer her bor i et område, hvor der er ret mange indbrud. Så det store spørgsmål, vi har her, det er, har de installeret alarm i huset? Har de installeret vagthund? Eller går de ind for selvhjælp? Jeg vil jo udelukke 1 og 2. Jeg synes ikke at have set klistermærker for alarm, og jeg synes heller ikke at have hørt en hund gø, mens vi har været her. Så derfor der vil jeg gætte på selvhjælp, selvom jeg er meget interessant i, at jeg er meget spændt på at høre, hvad det er for en type selvhjælp, de går ikke for. Ja, der kan virke ret. Altså selvhjælp, det vil jeg også vel. Men hvad de mindst, det er godt nok svært at høre. Så I har faktisk begge ret. Det er selvhjælp. Det fungerer her på den måde, der, at de er med i noget nabohjælp og så videre her. Udover det, så hver eneste dør, vi kommer til herinde, er, når de ikke er hjemme, aflåst. Alle døre, hver eneste dør og hver eneste vindue, der kan låses, er låst. Så det er simpelthen Fort Knox. Vi har nøglen, som lå under måtten, så nu går vi ind i huset og ser, hvordan det ser ud. Så er vi kommet ind i bryggerset, og som I kan se, så er det jo et sted, hvor som de fleste mennesker, der har vi jo vores elmåler, vores regnmåler, vandmåler og alle de ting, der skal til. Husets ejer kontrollerer ofte målere. Hvad er det for en type mennesker, der gør det? Det er mennesker, som bare vil have styr på alt, og ikke vil blive overrasket af noget uventet. Det er nok mennesker, der har en mani med at tælle alt. Det er værst alt fra hvor mange pund, jordbær, hindbær, æbler, eller hvad de nu finder om sommeren, til hvor mange frikadeller de nu steger. Alt skal tælles. Der må jeg så sige, det er helt rigtigt. Husets ejer her har egentlig også haft vandskade, større vandskade, og den blev opdaget ved, at vandforbruget faktisk var steget, uden at de mente, de havde brugt vand. Så specielt en af aftens hovedpersoner tæller alt, selv antallet af blå mærker. Okay. Og så er vi kommet ind i husets køkken. Er der noget, I som sådan bemærker herinde? Jeg vil sige, at det er vist husets kommandocentral. Der foregår rigtig mange ting herfra. Vi kan se hav af kuglepenne, der er telefonlister, der er kalendere, og der er rigtig mange ting her i det her køkken. Og der vil sige, at den person, der sidder tættest på køleskabet,
den person, der bestemmer kasketten på. For det er derovre alle de vigtige ting, de forefindes. Og hvem har så bestemmer kasketten på? Helt klart, helt. Og så er vi jo, som I kan se, i et køkken, der bliver brugt. Når der bliver lavet mad her, er der så konventionel mad, der bliver lavet, eller er det økologiske retter? Jeg vil sige konventionel, men dog med enkelte økologiske varer. Men jeg tror, det er prisen, der har første prioritet. Det tror jeg også. Det er faktisk helt rigtigt. Når vi nu er her, så synes jeg faktisk, at vi skal tage en pointquiz også. Her har vi husets køleskab, og de har kun det ene. Når vi åbner det, hvad finder vi så derinde? Masser af grøntsager, masser af sild, eller en række færdigretter. Ja, er det helt klart grøntsager. Fordi færdigretter, de har været i en af de der 3 fryser, jeg hører de her. Og masser af sild, altså det er et ældre ægtepar, hvor mange glas sild kan det være, så grøntsager. Jeg vil også sige grøntsager. Det er simpelthen for mærkeligt med masser af sild. Så mit bud er grøntsager. Lad os prøve at åbne køleskabet og se, hvad vi finder. Hold da ferie, sikke mange sild. Ja. Og som en lille krølle på den, må jeg sige, at på et tidspunkt, der havde husets ejer faktisk fået købt så stort ind med sild, at hele køleskabet her havde så meget vægt bag sig, at hylden nedenunder brød sammen og pældte ud i favnen på husets ejerinde. Og så inden vi forlader køkkenet, så skal vi lige se på det allervigtigste rum her, og det er spisekammeret. Herinde har vi noget, der for børnebørnene er meget vigtigt, nemlig bedstemorskuffen med alle de vigtige vitaminer til dagen lang. Og nu synes jeg, vi skal gå videre i huset. Hvem sidder bag ved denne dør? Igennem særudgaven af Kender I Typen. Der bor 2 her. Mulighederne er Peter og Marianne, Esther og Frode, eller Karen og Jens Peter. Hvem er jeres gæst?